Portukken päyssim alle. Hää? Portukkemi päyssim alle. No. Swapwood. Merci, ma soeur. Je ne sors pas. Nisima pesamne nassirlu pisisimagame sanasimagame Sekä pisiä reaktioita ja pysyttyä lailla puut. Silleen putsika lappu. Jei. Tekkoi nakon pysyttä. Ярпут алаккалерпарпут апусериниасаарсут кимми анарсуар тикугат унипилорпут о най нек уппиливиппо анаос тап синесе о най кингани катассимаба Sin
lige nu. Han er ved at falde ned. Det her øjne. Ah. Hvad er det? Og det her pande. Er det panden? Okay. Vi skal lave den her. Hvad laver du? Vi skal lave så. Gina lige om hjertet. Vi går lige og gange lige lort på godt. Ikke gjort bange. Der må lige lære. Det hele skal rives. Immer går ikke gange med det. Nå, lenge ja. Og nu har jeg til at se lige om hjertet der. Gange lige om 17 minutter. Jeg går så godt. 250 gram brun farin, 250 gram mel, 250 gram smør, mandelis i sammen, 100 gram hakket valnødder, 3 teske kanel og 3 teske pagebulber. Der er valu, kurkuma og rosé. Ja, der er valu 450 gram gulerødder. Bjerget bind. Der er bare sjældent, ikke? Så skal du blande dem her ind. I kan så være til. Ja, det gør vi. Der var brun farin et. Jamen, I kan så være til. Man kan være der meget. Ja. Sådan der. Der var hun er så være til. Til at røre, det går. Så det gør det meget lang tid, eller? Rabushu eller min sætte vand, og gulerot for min sætte vand, ikke? Du skal hjælpe os. Du skal hjælpe her. Der er bare gulerot med dig. Hun er nok akkurat den i går. Amma ikke så. Mamma! Amma, kan vi slå mig op? Det var det også, dog. Yes, dog tak. Der var imat du karani at du sag, sid karani am si at om du sag. Der var kajuse af fej. Udakkelaget, Mikko. Udakkelaget, Mikko. Uku der am i gildtuget. Am kajuse simnere. Der ikke dyb gildtuget. Alle tæt dahlu. Ikke til lage af fænne, alle tæt. Ikke så kredet, alle tæt. Det skal ikke på samme tid. Eller i bil eller ærligt. Gulerødet, ikke du gør det. Amma, uko, hvad til dig, Mikko? Mikko? Må jeg tage det ind? Ja, uko, uko, lige om ikke sidst, jeg vil. Tag med hånden. Sådan der. Nå nej, kun nogen af dem. Men, ja. Ikke du gør det, du klarer jeg, du er lidt søbt. Ja, ikke søbt. Ikke stykket. Han er sådan noget gang. Ja, han må valge noget. Ja, han må ikke stykket af det. Yes. I meget form vi jo tog på myggen, og jeg borte jo ned. Hvis I lige sagde på det. Der var. Hun er på lidt stykket. Ja. Det er lige meget lille af det. Det er
Medusa, der er sikker på sag, og nemlig så er det varm luft 175 indtil missa. Man skal slet da slå en ikke dag. Og der er så der var jeg også var på sygt, og hun belæg, ved til belæg. Ah, kan jeg bulle, der er op, når jeg punkt sin at du sænge. Så er det lige mange af et dog, for mig er mig gennem. Nej, så bliver jeg ikke bare. Jeg har sat bjerget hjem med dig. Jeg er Sara Anna. Og der er den ene gang, hvor man er ikke ved dig. Og man må kunne lade det større isolere sig bare kartoffel eller løber og røde kål salat. Når jeg er en ordentlig med gamle, så min bjerg er bog. Kartoffel er søgning i tønd og går bag af timien. Paprika og chili. Der er tit, rejser lidt til andet ikke det, der er under det er med løg og gulrød, miserane og marsal til sæt. Og jeg går salat til sæt, gusikusik, der er med tønd og lykke. Hvidkål, gulerød, æble, der er appelsiner, så er det på eksempel ikke røde krabbe, frugtyr, tilbækseren eller artik, og så lukker jeg mig. Nå rimer op, det slår under til lukket. Og så godt, du ser hvad vi under. Ufakker måtter, varme puder, syge mæne, du er måtter. Ni frie lager med misilikke, hvis ingen renner i sønders, at jeg ikke rammer på. Mærke det varm. Kan du mærke, at den bliver varm? Ja. Varme fod. Nå, unge til løb. I løb og rive på sit løb. Der måske røve jo der i bilen, ikke? Gulle røve lidt løb, hvis ikke en nær jeg på. Så jeg er jo nær gager. Gusser nær jeg løb på. Og jeg nok dem med bullen inden man er på sit løb. En time siden jeg lagde bare ovne 150 siden jeg lagde en natte og slog ikke smør, så gik en natte. Så... Når I så søgt, går det bort i mig, hvis I går og hulle. Det gulde er jeg syk. Gør I følge det sæsulære lagbare i mig, at du måtte lukke fløde ost til 400 gram af dessert. Der er vel jo flormelis, 100 gram minger jeg i mange. Når man er begyndt at rønne dungeren ikke til kusinen og så, når man er lille sølge af sig denne, og er dungeren og lort til kusinen eller ejer ikke. Der er vel jo vaniljesukker. Eller så vil jeg. Der er hvad? Nå lurer jeg nær råd nu i sin og så, når min film er lige rigtig med. Ej, hun kan ikke gøre så lige gisse, eller jeg vil åbne rive på ribbelsen i tog. Jeg må slå med sig lidt bare. Ups. Wow, den er da mega fin. Ups. Nakken bag papirlån i Google og bare. Sådan der. Hov, er det du lavede? Jo, hængler. Sådan der. Wow. Der er vi lager at slå. Smørgrim, vi lager at slå. Røver om bisse bare. Så ligger disse lager med. Kagen, den er mega, mega perfekt. Total moist. Smør creme i lager i kukker. Nå, hun er rullet i kukker, altså den er rullet af. Hun er ligget for dig, der er slående der. Nogle nipokker, når jeg er fast. Mikko, jeg er i gang. Ah, lad lige være. Hun er gasset. Er du dum, jeg er med igen? Alltid rik og jul. Ej, mig er det lærlig til. I mange andre. Værsgo. Frækert.
Tukarulortugun on maa nii juhlurpalutel kuffartel piirikas aia. Taava. Ajuna smakran mida. Kaffa, missä on. Mä tussa vaga. Mä taava tuken nuk. No. Tässä on tukna. Onne tää tänne riahtuu. Kulla am tänissä vaga. Mä tulas on. Pas på, du, den ikke knækker og slår dig. Her, elastikker, så hun ser alt over. Så, der graver nyt valg ned i gittet, så brug til dig at lukke, så jeg tænker tilbake. Valg ned i, så brug tilbake i gittet. Der graver nyt. Men så er det så godt. Vi må jo gå vel ned i rulle. Cirka. Der er tidlig oppunger. Tidlig oppunger. Det ser til at sove på. Hulerods kag. Gør ikke nemmere, da man kommer ind og bare sådan lidt ikke i vand. Så selv rapporterer også, så sådan så bare. Anna kage bjerrepper. Tilo. Assegasik. Mamakpa. Mamakpa. Ja. Du ser det i æske. Og ja. Arfin mahlukaangerpaa miigu sinilaqqarmerpoq unnusinneraguig eqqissimaruyuussaagut tassaluse baassuit pingayuat pilluaritsilu eqqaamalluu subscriber nissa bye.